hotelleren har løbet med livet i hånden og fået tilkaldt brandvæsen. Kurt Clausen er blevet slået ned og med et økseskaft er mistænkt. Vi har et vidne, der hedder Kenneth Jørgensen. Han ringede til brandvæsenet efter branden, efter opfordringen af hotelleren. Ja. Har I snakket med ham efter fældene? Ja. Han har ringet? Ja. Har I lavet rapport på anmeldelsen? Ja. Han sidder derovre. Okay. Så vil vi lige tage en snak med ham. Thomas Lacour, Rigspolitiets rejseafdeling. Kenneth Jørgensen. Min makker, IPN, kommer lige om lidt. Nej, han kommer kraftedet med det her. Hvor fanden, mand. Fuck! Rationerer du ikke? Åh, for satan. Vi er væk din gamle støder, mand. Ja, jeg skulle vælte også på den skide cykel. Jeg skulle ikke vælte til cykel. Det er Trines cykel. Jeg har været blad. Ja, det. Jamen, jeg er vælte til herrecykel. Hvem har du snakket med? Det var Kenneth Jørgensen. Hvad er det? Til branden. Skal vi have ham op til afhøring? Ja. Ja, han sidder lige derovre, så han er klar til at komme. Ja. Hvad lavede du på gerningsstedet? Ja, jeg kunne ikke sove, så jeg gik en tur med min hund. Og så jeg noget, der røg, og så gik jeg derover, og så var det brand i et hus. Så du noget om aftenen, da du kom gående med din hund? Ja, jeg mødte en, som kom løvende hen mod mig med strikhue, og sagde, at jeg skulle ringe til brandvæsenet. Hej. Vi skal lige have dig til afhøring. Det er dig, der blev slået ned, ikke? Jo. Følger du med frivilligt? Nej. Prøv at se, hvad jeg har til dig her. Du ser, ikke? Det her, det er en ægte vare. Prøv at lukke. Det er godt, ikke? Ja. Ja. Går du med? Hold det lige. Pas på lortet. Hvad så du, inden du blev overfaldet? Jeg kommer gående der, og så kommer der en mand løbende ud af det her fucking motel. Og så ved jeg ikke lige, hvad fanden. Hvad lavede du på gerningsstedet? Jeg kom ligesom gående efter at have været hjemme og set af mine venner og fået sådan mit fix der. Lige pludselig så er noget kommer noget ild, og en mand, der kommer løbende. Har du nogen kendskab til nogen besøgende på motellet? Altså, jeg kender ham Pico, der bor derinde der med røv mange penge. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Jeg tror faktisk, han ejer det. Jeg har lavet et par knæk hjemme hos ham, når jeg har brug for det spise. Han har også engang handlet med mig. Men der er også en der, der er luderbudel, mand. Hun kan ikke have det med godt gå til roligt. Hold da, Ronny. Vi var engang på en institution lidt sammen, så havde vi ikke også løbet. Og nogle gange så går han rundt ud i den her skov her, hvor du ser altid. Og der er han simpelthen, han går, når han er lige at stukke af med institution. Ja, det er Ronny. Kom plan. Kom plan til næv, kom plan. Skal du hjem og ryge? Okay, ses, Penny. Thank you.
Johnny. Ja, det er sgu mig. Hvad er der sket? Jeg var ude og anholde mistænkte Ronny. Og så er han slået fra. Jeg synes også, jeg så en løve derovre. Ronny, du kan godt lide Ida. Og var det dig, der satte ind til motellet? Ja, det var sgu da. Ja, hvorfor flygte du fra mig i skoven? Ja, jeg tror da, jeg var sgu da ind og sidde mig. Jeg lodser dig sgu da også i fuglen, og efter afhængen, så jeg kan komme ud.